Hvad er acesulfam K? Det står for acesulfam kalium. Det er et kunstigt sødestof. Og det er i familie med aspartam. Og det findes i mange forskellige slags produkter, men også i medicin. Du kan finde acesulfam K i drikkevarer, tyggegummi, halspastiller, is, lightprodukter, medicin, vitaminer, iskaffe. Det findes i rigtig mange forskellige produkter, og der er forskellige navne for det. Der får du link nedenfor her til, hvor du kan se mere omkring det, hvilke navne du skal passe på med, hvis du gerne vil undgå acesulfam K. Og så kan du også følge min Facebook-side, som ikke er aktiv for tiden, men der er information der omkring, hvad det har af bivirkninger, for eksempel i forhold til forskningen. Så der får du også link nedenfor her, hvor du kan gå og kigge nærmere på det. Men smid gerne en kommentar til, hvis du selv indtager produkter med acesulfam K, om du bliver syg af det, eller om du overhovedet læser varedeklarationen. Hvis ikke, så skal du begynde på det nu. Abonner gerne på kanalen her for at se mine daglige videoer, og vi ses i den næste video.